La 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 la. Halløjsa, det er mig her, Martin fra fra The Upcoming Bunderøv. Jeg sidder her oppe på taget, så jeg har ikke nogen kameramand i dag. Så I må lige leve med mig. Alene, uden kameramand, uden dame. Jeg er i gang her med den anden side, og det er rigtig, rigtig tæt på en afslutning. Jeg er sådan set fint nok tilfreds med resultatet. Jeg må dog nok sige, at der igennem rigtig, rigtig mange år, hvor jeg har lavet rigtig, rigtig mange projekter, er der et projekt, hvor jeg har en gang imellem tænkt, det her, det er simpelthen for omfattende. Det bliver aldrig godt, så er det nok det her. Men jeg kaster ikke håndklæde i ringen. Jeg kæmper til den bitre ende. Det er sgu omfattende det her. Havde jeg vidst, hvad jeg gik i gang med fra starten af, så havde jeg nok lavet en nemmere løsning. Men herover der bliver det altså en hel del pænere end den første side, jeg forsøgte mig med. Og den her side herover, den kommer jeg også til at skifte ud, og i hvert fald ret en hel del op på, fordi de er ikke så pæne, de stumper. Men det er den smule stumper, jeg har tilbage, så... Og det dækker nok ikke engang halvdelen af den anden side her, så jeg skal ud i, og jeg skal nok ud i at lave nogle flere. Men sådan er det. Nu er jeg gået i gang med noget, så gør jeg det også færdigt. Sådan er det. Der er simpelthen ikke andet at gøre. I kan ikke engang få lov at se mig arbejde i dag, fordi ja, jeg har kun mine egne hænder til at filme med, og det er lidt svært at sætte telefonen op et eller andet sted her, så... Ja, hygge jer så længe. Det var de opkommende bunderøv nummer 8. Yes! Hej! La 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 la.